så velkommen til den her video. Jeg har helt fået en ny account, så jeg håber, I vil gå ned sådan lige hernede under og trykke på subscribe og gøre den grå. Det vil hjælpe mig en stor del, og så skal I også prøve at trykke på sådan en tommels op, hvis I kan lide den. Og tryk på klokken, hvis I så vil jeg spille lidt Minecraft på min PlayStation. Ja, det har jeg lige lyst til, fordi det er en ny kanal, og det er min gaming-kanal. Så jeg skal egentlig bare spille noget Minecraft. Så nu sætter jeg lige den her op, så I kan se det. Jeg har ikke sådan en kamera, sådan, så I kan se den hele. Men hvor I sådan står lidt for afstand. Så det er egentlig bare at komme i gang. Så ja, nu er jeg bare begynde her. Vi tager en controller. Og så vil jeg egentlig bare gå ind og spille lidt Minecraft. Så jeg vender lige hurtigt tilbage, når jeg er kommet ind.